Hvad ville det betyde for dig, hvis du blev 30% bedre til at formidle foran et publikum eller et kamera? Tænk over det, imens vi viser dig nogle af de mennesker, som vi senest har arbejdet sammen med. I 2019 vil 80% af trafikken på internettet være video. De ledere, der mester filmmediet, er de ledere, der vinder. Hvis du vil, kan vi give dig inspirerende kommunikationstræning og styrke dine verbale formidlingsevner. Vi hjælper dig med at komme ind til kernen af dig selv og det, du står for. Vi forbinder det særlige i dig til konkrete, troværdige, inspirerende og professionelle budskaber. Vi styrker din gennemslagskraft og skaber varig forandring. Alt sammen noget, der bidrager til at gøre dig til en af fremtidens inspirerende ledere. Det her er blot noget af det, som vi i CXOtube kan hjælpe dig med. Jeg hedder Per, og jeg glæder mig til at tale med dig, så vi sammen kan skabe værdi for dig og dine medarbejdere.